Hvis man ser moderne skole i dag, så foregår det hele på sådan et smartboard, og der er ikke engang tavler længere, der er kridt eller noget som helst. Alting er et stamsurium af tekst og billeder og lydfiler. Det hele foregår på tavlen, og der er iPads og alt sådan noget. Og så kan jeg godt forstå, at det må være svært for dem at henvende sig til, til nogle parter og sige, hvordan afregner vi for de her rettigheder, og så skal man henvende sig til 4-5 forskellige. Fordi jeg tror slet ikke, at det, ude på skolen i dag, at der bliver skelnet mellem, om det er tekst, eller om det er musik, eller om det er billeder. Det hænger fuldstændig sammen i dag, og jeg tror, der er en ny virkelighed. Og jeg oplevede lidt, at Copydan var god til at glide af på spørgsmålet, eller ikke svare på, hvordan griber vi den her omstilling an. Så ja, jeg tror ikke sådan en Spotify-model vil kunne lade sig gøre, men man er nødt til at finde på et eller andet.